Men nu du skal kommentere, Malte, så du kan huske det. Okay, så nu hælder vi den kolde vand ned i... jeg kan ikke lige huske, hvad den side hedder. Kan I huske det? Det er den østlige side, det der. Den østlige side, og så er der den Vestlige side. vestlige side. Ja, tak. Det er godt, Malte, du kan huske Nå, det. men den kan ikke se. Okay, den til højre, det er den vestlige, og så er det den østlige herovre. Og så Jeg tror godt, de kan se, når du gør sådan her, Malte, på. Nå, kan man? Ja, ja. Men det var fordi, jeg gjorde sådan her. Ja. Så er du klar. Okay. Og så kommer vinden, blæser det hele væk. Og hvad er den vind hedder, Martin? Det er... Jeg kan ikke huske det. Men vi kan se på effekten der. Og vi kigger. Jeg kan se det bagpå nu. Nej, man kan se det. Ja, du kigger her. Vi kan ikke op på sådan noget, så. Ja. Du kan se det varme her, det kommer herover på den der side her. Du kan se det mørke, alt det kolde vand der. Nå, nu kan vi prøve at vende det om. Skal vi prøve at vende den om så? Du kan også bare stille dig herovre. Det er måske lidt. Det der sker, når en El Niño kommer, det er bare modsat. Det er så en linje, der får det nu. Ja, nu kan vi se lige nu er det kolde dernede. Det begynder så at fylde mere og mere opad, så her. Jeg synes ikke så godt, man kan se det lige nu. Må jeg sende den, eller sende det? Er det nok? Ja, det er så fint.